Jamen altså, jeg tager ud og får en øl sammen med mine venner generelt, bare fordi det er hyggeligt at komme ud og se nogen, og så komme ud og sidde i lidt andre omgivelser end derhjemme i stuen eller i køkkenet. Når jeg skal ud og have noget at drikke, så kan jeg finde på at researche lidt, hvad har vi af steder, der tilbyder de forskellige ting. Jeg kunne godt tænke mig nogle gange at komme ud og få noget specielt. Enten nogle specielle øl fra nogle specielle bryghus, eller det kunne være et sted, hvor man kunne få noget god naturvin eller et eller andet. Så jeg godt kunne tænke mig at komme ud og prøve, som jeg ikke kunne gøre derhjemme. Hvis jeg har været ude et sted, som er rigtig godt, så husker jeg det som regel. Hvis der har været god service eller en oplevelse, hvor man har siddet og hygget sig med vennerne, og glemmer helt, man er ude, fordi at der bare er en god stemning, og folk omkring en hygger sig rigtig meget. Det er jo noget, jeg tager med mig videre, og man kan jo altid huske de solskinsaften, når man har siddet og fået en øl eller en sodavand, eller hvad man nu lige får, når man er ude.